Varde, det er jo, man har brugt det i meget, meget gammel tid som kendemærke. Det har været grænse til kommuner eller landegrænser. Så når man bygger sådan noget, så skal man ligesom tænke over, hvor man bygger det. Fordi de, i andre lande har de en funktion. For eksempel i Sverige og Norge, der, på vandrestier, der bliver de brugt til, når man vandrer, som kendemærke. Så der bygger man ikke bare. Der skal man huske at bygge dem på ruten. Altså nu bygger jeg dem her, og jeg bygger med mindst 4 sten. Der er et par stykker, som jeg ikke har lavet ned, og det er også, dem, der har set mine, de kan også godt se, om der er nogen, der går der i bedene. Det er fint nok, fordi det er jo det der med at bygge det. Man får ro i sinde. Man skal have god tid. Og det er jo derfor, jeg gør det. Jeg gør det for min egen skyld. At andre kan lide det, det er jo rigtig godt. Og det er jo et samtaleemne hernede. Altså, jeg har bygget i Lund, fra Lund af, og så hele vejen op ad Trampestien til Højerup. Så på hele den strækning, ude i Bogestal har jeg også. Og jeg kan se, at der er andre, der begynder på det også, og det er rigtig godt. Det var det, der var meningen. Det var med, at andre også skulle prøve ligesom at fordybe sig i det der. Det er naturligt, og de vælter. Der er mange, der har sagt, hvad limer du dem med? Jamen, du har lige set, at jeg har stået og lavet nogen. Og jeg har hjulpet nogle stykker med at lave nu også. Altså, tager man tunge sten, så skal man ikke bakse for meget med dem. Så skal man ligesom se, kan den stå sådan her. Ligesom den, jeg har fat i derovre, den er tung, så den bliver som nummer to. Man fordyber sig jo i naturen, når jeg er ude i den, så fordyber jeg i naturen. Altså hernede, der kalder de det for skytsengler. Fordi de regner med, at det beskytter jo vores flintovn hernede. Så dem, der arbejder inde, de har kaldt dem for skytsengler. Og jeg har sagt til dem, I må kalde dem, hvad I vil. Det er, jeg gør det, fordi jeg kan lide at lave dem. Mm.